Tobias, hvem er du så? Jeg er bare mig. Og hvordan føles det at være dig? Jeg skal ud og rejse med arbejdet. Jeg ved godt, vi skulle hygge os sammen herhjemme. Og hænderne, det er sjælens spejl. Mor, De afslører dig altid. Skete du ikke nede ved stranden der i går? Jamen, har du lyst til at mødes en dag? hvad skal du være? Jeg skal ikke noget. Det er fucking lige meget. Jeg gider bare ikke ham. Hej Tobias. Hvor er din mor egentlig hen? Mor, hvornår kommer du hjem? Hold nu op med at ringe til mig hele tiden. Jeg fucking hader hende. Men altså, når du ikke er her, hvad så? Du skal ikke vide alt. Bliver han hele ferien? Hallo, hvor lang tid skal han være her? Elsk mig. Jeg er bekymret for dig. Gå du ej. Du bliver nødt til at snakke med nogen, der også... Fuck dig. Gør det igen.